Hvad er så alle sammen ude, og hjertelig velkommen til en ny video her på kanalen. Vi skal lave noget fuldstændig sindssygt. Vi skal simpelthen snakke om mig. Et sekund. Oh shit, frisbak. Og der er en dejlig varm kop kaffe her. Kold kaffe. Det er utrolig lang tid siden, jeg bare lavede en video alene. Altså snakke til alle jer dejlige mennesker derude. Og jeg tænker nok, Jonas, hvor gemmer du de andre henne? Fordi det er altså efterhånden rigtig, rigtig, rigtig lang tid siden, jeg har siddet alene for 8 måneder siden, har jeg været inde og kigge på min kanal. Har du gemt nogen? Oscar, Josefine Simone, kender du det? Versen Gaming, Brise. Så altså ked af at skuffe jer, det er altså kun mig og min kolde kop kaffe. Videoen i dag kommer til at bestå af lidt forskellige ting, fordi der er utrolig mange ting, jeg gerne vil snakke med jer om. Første ting, vi skal snakke om i dag, der var faktisk en lille sjov episode, jeg var sammen med Mathias Shaw fra Paradise og Nikolaj, der var med. Så var vi nede i sådan noget food trucks, og så kom der en pige hen og spurgte os tre. Min lille søster vil gerne have et billede med Jonas. Hvem er Jonas? Og det gik faktisk 10 sekunder, og så fandt jeg ud af, at det var mig. Bare det, jeg ikke engang reagerer på mit eget navn, Jonas, mere. Det betyder altså, at man skal skifte navn. Og det er det, vi skal i dag. Vi skal simpelthen skifte navn på den her YouTube-kanal. Og det er altså ikke fordi, at jeg er ked af, at jeg hedder Jonas. Min YouTube-kanal, den hedder altså Jonas Droger. Hvis jeg skal gå internationalt, hvis jeg skal blive en kæmpe stor Hollywood-stjerne, så jeg skal finde ud af, om min kanal bare skal hedde Drøger eller Drøger. Fordi at når jeg møder jer ude i byen, når jeg møder jer til et eller andet event den anden dag, I er simpelthen verdens sødeste følge. Men altså ingen, der kalder mig Jonas mere. Hvad skal kanalen hedde? Altså det er ikke fordi jeg skifter navn. Lige nu har jeg tre forskellige muligheder, hvad kanalen kan hedde. Det ene er Jonas Droger, det den allerede hedder nu. Så tænk på, hvor jeg sætter en streg igennem ordet, så det hedder Drøger, eller Drøger, eller hvad I ellers kalder mig det. Det udtales faktisk Drøger. Og så den tredje ting, Jonas Droger, som den hedder nu, altså bare det samme. Men skriv gerne ned i kommentaren, hvad kanalen her på kanalen. Men skriv gerne ned i kommentarfeltet, hvad I synes kanalen skal hedde, og så vil jeg tænke over, om jeg skal skifte navn. Jeg kan ikke glemme at fortælle om, hvor jeg sidder henne. Det er simpelthen et office. På dansk, det er altså et kontor. Herinde, lige bagved, der er simpelthen fået mit eget kontor. Det lyder faktisk fuldstændig crazy at sige. Og fordi jeg valgte at filme herude, det er fordi, der faktisk sidder nogen inde på mit kontor og arbejder, ligesom også laver YouTube. Hvordan ser kontoret ud? Det skal I nok finde ud af, fordi der kommer en video på kanalen meget, meget, meget snart. Roomtour inde på kontoret, hvor jeg viser, hvem der sidder der. Så det er altså super lækkert kontor, jeg er utrolig glad for det. Og siden jeg har valgt at få kontor, det er der rigtig, rigtig mange grunde til. Og det har jeg også set andre YouTubere haft lidt problemer med, det er altså det her ensomhed og motivation. Det er også derfor, jeg laver video med så mange andre, og det er derfor, at det her er den første video i 8 måneder, hvor jeg bare sidder og snakker til kamera. Forestil jer, om I går i gymnasiet, tømmeruddannelse, folkeskole, SFO, børnehave eller hvad I nu laver. Forestil jer, at I skulle lave det derhjemme. Og I tænker nok, Jonas, hvis jeg kunne lave dans derhjemme, det havde været meget federe. Og det troede jeg også. Netflix, dansk. Netflix, dansk. Og det laver YouTuber altså også. Så er det altså nemmere at tage sted hen, hvor man siger, nu arbejder vi, og så når vi er hjemme, så er vi hjemme. Så det er ikke fordi, jeg har hver dag, men det er rart at have muligheden for at tage op og arbejde. Og så giver det mig noget motivation til at lave masse lækker indhold. Vi er nødt til at lave nogle rammer. Det gør altså, at jeg kan poste 3 gange om ugen. Det kommer til at være nogle første dage. Så nu skal vi følge med derude. Det er tirsdag, torsdag, lørdag. Så de 3 dage, så vil jeg altså poste en YouTube-video. Inden vi lige hopper videre, så betyder utrolig meget, at vi skal smide videoen et kæmpe, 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 kæmpe stort like. Og næste ting, vi skal snakke om, det er simpelthen, hvordan står det til med alle damerne? Hvordan har du fået din kæreste? Har jeg fået en kæreste? Nogle gange så skriver jeg med en sød pige, og så tænker jeg, skal vi drikke en chai latte, eller skal vi lade være? Jeg har simpelthen valgt ikke at have nogen kæreste, ellers er det fordi, der er en pige, der ikke kom over til mig og sagt, Jonas skal være kæreste. Det er hvad hun sidder derude og tænker, hold nu kæft Jonas, du er super sød, du er charmerende, du har fået et lækkert kontor. Du kommer til at poste 3 YouTube-videoer om ugen. Du kan fodboldtricks. Altså hvad der sidder en derude. Men lige nu så vil jeg altså bare være mig selv. Jeg vil lave en masse YouTube-videoer. Jeg vil lave en masse indhold til jer derude. Jeg tror, fordi jeg har været i nogle tidligere forhold. I hørte rigtigt ud. Jeg har faktisk haft en kæreste. Jeg tror, jeg har haft 2,5. Og man kan altså godt have 2,5 kæreste. Var vi kæreste, eller var vi ikke kæreste? Men jeg var sådan meget kærestekedelig. Hvis der kom nogle aftaler, så er det bare sådan, så gad jeg hellere til Netflix som kæreste. Men jeg var med i den her drengegruppe på YouTube. Gutterne. Det lyder faktisk okay. Så det skal vi altså ikke skifte navn til. Det har vi altså fundet af. Vi er altså 7 drenge, men de er 6 andre drenge udover mig selvfølgelig. De er alle sammen kæreste på. Altså jeg er den eneste, der bare er single i den der gruppe. Og der er stadig mange, der spørger, er du gode venner med Brice? Brice er jeg stadig rigtig, rigtig gode venner. Han er ligesom sådan en storebror for mig. Hjælper mig med en masse ting, og vi ser stadig hinanden rigtig, rigtig, rigtig meget. Nu er han ude at rejse igen. Altså den mand, han rejser hele tiden. Og den næste ting, vi skal snakke om, det er simpelthen, jeg er kommet med i Gonzo Media. Og der er nogle af jer, der måske har hørt om det før, men det er altså simpelthen et netværk for YouTubere, så vi får nogle events sammen. Fordi jeg synes, det er sjovt, det er at lave YouTube, det er at spille fodbold, det er at lave fitness, det er at gå udenfor. Og jeg har været derinde i cirka 1,5 måned, og det er altså blevet sådan en lille familie, virkelig nogle skønne, dejlige kollegaer og mennesker. Det er i hvert fald en dejlig familie at blive en del af. Så jeg er med i Gonzo, så er der nogen, der er med i Splay, så er der nogle tredje, der er noget, der hedder Hippo. Så kommer jeg altså imod videoen, jeg håber rigtig, rigtig meget, I nyder den. Det bliver en lidt mere personlig video.
Også bare fordi det er utrolig lang tid siden, jeg snakkede til jer alene, og ikke har haft andre med i videoen. Jeg har faktisk snakket i 40 minutter, så jeg skal nok korte ned. Jeg vil bare sige tusind tak til alle jer dejlige gutter og gutter, der gad at se med på den her video. Og smid gerne videoen et kæmpe stort like. Og hvis du er ny på kanalen, så glem ikke at hoppe ned på den store fede røde knap. Abonner. Og hvis du ikke allerede følger mig på Instagram, så kommer jeg til at stå på skærmen her. Jonas Struger. Ellers er der ikke så meget andet at sige. Vi ses altså bare i min næste video. Adi, adi, adi. Jus.